Hej. Jeg vil lave et bevis for den formel, som siger, hvordan man kan finde afstand fra et punkt til en plan i rummet. Og først lige en repetition af, hvad formlen den siger her. Jamen, den siger, hvis vi har et punkt, det går ud P, og her er koordinaterne x1, y1, z1, hvor vi har en eller anden plan, som for eksempel har ligningen ax plus by plus c z plus d lige med 0. Ja, så kan vi finde afstanden fra det punkt ind til planen. Vi kalder det dist her, fra p til planen alfa, ved følgende formel her. Den numeriske værdi er ax1 plus b y1 plus c z1 plus d, og divideret med kvadratroden af a i anden plus b i anden plus c i anden. Sådan der. Den formel. Og sagt på en anden måde, vi tager punktets koordinater og indsætter i højre siden, venstre side af ligningen, numerisk værdi, og så dividerer vi ved længden af den normale vektor her, a, b, c, som jo knytter sig til den der sådan specifikke ligning. Yes, så det var det. Sådan der. Så kommer et bevis her. Godt. Vi ser på en vilkårlig plan. Og den tegner jeg her. Hopla, sådan der. Der. Og så ser vi på et punkt her. Ja. Så vi vil også gerne bestemme afstanden fra punktet her og ind til planen. Og det er selvfølgelig den kortest mulige afstand, vi skal bruge, for det. Altså afstanden afhænger af hvor på planen selvfølgelig, men den kortest mulige afstand. Det vi gør, det er, at vi kigger på et andet punkt her på planen. Et vilkårligt punkt, det kan vi kalde for P0. Og det har koordinaterne x0, y0, z0. Sådan der. Og så ud fra det punkt her, der danner vi lige en vektor fra P0 ud til P. Sådan er der. Så det er vektor P0, P. Og den her vektor her, jamen, P0, P, det er jo en forbindelsesvektor mellem to punkter, ikke? Så det vil sige, at vi finder koordinaten for den ved at tage P0's koordinater og trække på P's koordinater. Så det vil sige, at den har altså koordinaterne x1 minus x0, y1 minus y0, z1 minus z0. Der. Jepper. Nå, så har vi den vektor. Så kigger vi på den her normale vektor, som jo nogle gange knytter sig til planens ligning. Ikke? Så der går sådan en normal vektor ud her. Der. Og den her normale vektor, på den måde, den står vinkelret på planen, kan man sige. Og den hedder n. Og den har så koordinaterne a og b og c. Sådan der. Ja, så gælder det jo, at hvis vi tager vores p0p her, den vektor, og projicerer ind på normalvektoren, så får vi den her vektor. Det tror jeg, jeg laver med en anden farve. Kan den der, den kunne så ikke skide. Men den her måske. Det er jo bedre, ikke? Den der vektor der. Det er projektionen af p0p ind på normalvektoren. P0p ind på normalvektoren. Og hvis vi bestemmer længden af, hvis vi bestemmer længden af den vektor, jamen så har vi jo afstanden fra p og ind til planen. Så det gør vi. Godt. Vi skriver lige her. Afstanden fra p til planen, den er altså lige med længden af p0p
prøvet ind på normalvektoren. Ja, og nu skal vi se på, hvordan er det nu, vi finder længden af sådan en projiceret vektor. Jo, det gør vi ved at tage, først tage skalarproduktet mellem de to vektorer her. Så vi tager skalarproduktet mellem P0P og N. P0P prikket N, og jo, så tager vi den numeriske værdi af det. Og så dividerer vi det med længden af vektor N, det vil sige længden af den vektor, vi projicerer ind på. Godt, så lad os prøve at regne det ud. Vi skal have skalarproduktet mellem de to vektorer, så det vil sige, det gør vi ved, at vi tager x-koordinaten derfra og gange sammen med x-koordinaten derfra, og lægger sammen med y-koordinaten derfra, gange med y-koordinaten derfra, og lægger sammen med z-koordinaten derfra, gange med z-koordinaten derfra. Så det vil sige, at det bliver altså a, og så gange med den her a, eller x1 minus x0, og så plus b gange y1 minus y0, og plus c gange z1 minus z0. Sådan der. Og det skal så divideres med længden af vektor n. Og længden af en vektor, det får vi jo ved at tage summen af kvadraterne på koordinaterne, og så tage kvadratroden af det. Sådan der. Så det er altså a i anden plus b i anden plus c i anden. Sådan der. Så er vi faktisk næsten færdige, fordi nu har vi det her, ikke? Og det ligner jo lidt den form deroppe, men ikke helt, fordi det står på en eller anden måde her. Vi kan jo omskrive her, ikke? Fordi at planens ligning har jo to måder at stå på. Så man kan sige, til at starte med, jamen så ser man ofte på planens ligning på den her form her. Altså a gange med x minus x0, hvor x0 det er en fast, altså en x-værdien til en fast punkt, og tilsvarende her. Og man kan sige, så har vi jo så bare redegjort for, at den her, den kan omformuleres til den form, vi har ovenfor. Ved simpelthen at gange parenteserne ud her. Og så hvor vores d her, jamen, det er den rest, vi får ved at gange med a minus x0 og b minus y0 og c minus z0. Så det vil sige, at den form her, jamen, det er simpelthen bare en variant af den her. Så hvis vi nu sammenligner herop, jamen, så den der, den står jo på den form her, bortset fra, at vi har indsat x1, y1, z1 i formen. Så det vil sige, at vi kan skrive om her til den anden form. A x1 plus b y1 plus c z1 plus d. Sådan der. Og så divideret med kvadratrod a i anden plus b i anden plus c i anden. Sådan der. Og nu står det på den form, det skulle. Så det var det.